Så vi har også fået Simon Kjær herover. Simon, vi har lige talt med din landstræner, som havde svært ved at sætte ord på en forklaring på, hvad det var, I leverede her til aften. Kan du give os en forklaring på præstationen? Nej, det er... Det er ikke mange kampe på det her hold at spille sådan en landskamp. Men der er en masse ting, som vi skal kigge på. Så er der ikke så mange undskyldninger. Det var bare ikke... det var ikke godt nok i dag. Det vigtigste var, at vi fik de tre point, som vi skulle. Men ellers så er der vist ikke så meget til med. Simon, du er jo en mand, der siger tingene lige ud, og nu ved jeg ikke, om I har noget at tale sammen inde på banen, men hvad vil du tale med dine holdkammerater om? Hvad synes du, de leverede i aften? Inklusiv dig selv, selvfølgelig. Jamen altså, jeg er ikke typen, der som sådan har behov for at gå ind og begynde at råbe og skrige nu. Alle er klar over situationen, og så er det er bedre at få kigget på det, og så få snakket nogle konkrete ting igennem, hvad er det, der sker. Hvorfor er det, vi måske kommer der? Der er jeg sikker på, at Kasper nok skal få kigget på det. Og fortælle de ting igennem. Jeg synes egentlig ikke, at det er sådan en decideret indstilling, der mangler. Jeg synes egentlig, at mange gange, at vi har et okay genpres, og vi står også udmærket på banen. Men det fungerer bare ikke. Lige hurtigt her til sidst, Simon. Vi spurgte også Kasper, hvad det var, han talte med San Marinos landstræner om. Men Kasper taler ikke italiensk. Jeg så, du også havde nogle samtaler med nogle af spillerne. Hvad drejede det sig om? Der var nogle frustrationer. Nej, jeg synes, det... I sådan nogle kampe, jeg synes, dommeren, han tillader alt for meget. Altså, det er jo klart, at når målmanden hver eneste gang skulle til hjørne for at hente bolden, når der er en bold bag mål, for hele tiden trække tempoet ud i kampen, jamen så er det jo klart, at vi siger noget inde på banen. Og så begynder dommeren at blive frustreret på os, fordi vi siger noget. Men det er jo en del af gamen. Og så siger jeg bare til sidst her, at det er klokkeklart rødt kort mod Højlund, fordi det er 100% bevidst. Og jeg tror, der har været en situation med Neymar nøjagtigt det samme, hvor han får et knæ direkte ind på rygsøjlen, hvor han faktisk brækker ryggen. Så det er jo farligt, at der står tre dommer lige ved siden af, og altså, de har jo lige sagt til ham inde på banen, at nu går det efter hans knæ, efter den situation dernede. Det kunne du forstå, de sagde. Ja, jeg sagde også til dommeren, vil du have, jeg skal oversætte nu? Men det er jo dommeren, der sætter linjen, og det må han jo bestemme. Men jeg kan bare ikke forstå, altså, vi har også svaret. Jeg kan se det er helt, jeg kan se det ned bagfra, at det der, det gør han 100% bevidst. Og Simon, tillykke med, at du er den dansker med flest landskampe nogensinde. Står der 130 på alle trøjerne, eller kun din? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg så det, før jeg gik ud i dag. Ja, okay. En lille ting for vores tøjmænd, Nikolaj og dem. Nej, det... Jeg skal nok... Den er hård lige nu, kampen, men 130, det er jeg stolt af. Det er det. Tillykke med det, Simon. Jo, tak.